Hey venner, og velkommen til en ny vlog. Dog vil jeg ikke sige for meget, fordi jeg vil hellere sige det på en anden måde. Lad os lige høre den rigtige Markus også. Lad os lige høre ham. Er I klar? Han kommer her, så siger jeg ikke mere. Det er Markus, der siger velkommen her. Altså, jeg siger velkommen, men det er Markus, der siger velkommen. Forstår I? Ikke helt. Nu kommer I til at høre det. Når jeg gør sådan her, når jeg åbner min hånd, så begynder Markus at tale. Det er så meget i tredje person. Er I klar? Hej YouTube. Lige nu er jeg på Afug. Jeg er i gang med at uploade vlog 37 til min kanal. Hvad skal jeg i dag? Senere kl. 19.00 skal jeg ud og spise med min mor og min morfar. Jeg husker ikke stedets navn, men jeg ved at det ligger ved Tivoli. Så det skal nok blive godt. Tilbage til dig, Markus. Ha ha ha. Så er vi tilbage til mig igen. Jeg håber, I kunne lide min lille intro-ting her. Det var meget sjovt. Jeg tænkte, jeg har lige lært noget, hvor man kan putte audio ind på video og sådan noget. Så det er det, jeg gør nu. Forstår I? Nej. Så lidt snæs på kameraet der. Det kan godt være, jeg kan nå at filme lidt løbelstrik i aften. Fordi der har jeg ikke noget, jeg skal lave ellers. Så. Og fra i morgen af, der starter efterårsferien. Og det er så dejligt. God en uges ferie der. Og så er jeg tilbage i skole igen. Det skal nok blive godt, ikke? Og jeg har ikke faktisk noget, jeg bliver nødt til at fortælle jer, og det er vigtigt for mig i hvert fald, at der er i hvert fald mange af jeres børn derude der. Det er okay, jeg siger børn. At her i efterårsferien, mandag, tirsdag og onsdag næste uge, der kommer der til at være gratis løbehusundervisning i Multiparken i Helsingør. Jeg håber godt nok, vejret bliver godt. Jeg har hørt noget med, at det skulle blive 20 grader her, når ferien begynder, så det er rigtig luksus, ikke? Det er perfekt timing sådan der. Fordi normalt sådan der, når det er godt vejr, så er man i skole, og så når man får fri, så er det dårligt vejr. Jeg tænker, I godt kender den. Det er virkelig nærligt der. Men det skal nok blive godt, så mandag, tirsdag og onsdag. Jeg kan ikke huske, hvad datoen er, men i hvert fald i næste uge. Så I ved godt, at fra den her video, det er fra i næste uge af. Der om mandagen, tirsdagen og onsdag, der er der gratis løbelseundervisning i Multiparken med mig og Magnus, som I også ser i mine videoer. Så det er da bare med at komme ned og få prøvet nogle tricks. Jeg har selv været løbehjulstræner i 2 år i Multipark, 2 år træk. Og jeg har også hjulpet andre. Jeg har været med til fødselsdage og lavet sådan en lille overraskelse med, at jeg skulle undervise og sådan. Og det hele det har bare været rigtig godt. Så jeg har kun fået rigtig gode muligheder ud fra at have lavet løbehjulsundervisning ud fra alt det her. Så I skal bare vide, at det er rigtig sjovt, og vi hygger os altid. Og der alle lærer noget nyt, stort set. Det føler jeg i hvert fald. Der er altid nogle nye, der lærer noget. Også selvom du er helt ny, lige starter af muligt. Tro mig, det skal nok. Det hele er så fantastisk sjovt. Det er så sjovt. Det handler bare om at prøve, ikke? Så vi ses senere på dagen. Jeg tænker, når skoledagen er slut, fordi ja, jeg skal ud og spise, og så har jeg ikke så meget andet. Jeg skulle have været til køreteam, hedder det. Her kl. 15.30. Klokken er 1:30, tror jeg. Den er 1:15. Men det blev droppet, fordi min lærer han blev syg, så det må være en næste uge i stedet. Så det er det, der sker. Shoutout til alle jer ude på Afug. I er mega fede mennesker. Jeg håber, der er nogen af jer, der ser mine videoer. Det vil være mega sjovt. Vi ses lidt senere, ikke? Ja, jeg har 11% nu, og klokken er 15.27. Så egentlig har jeg sådan lidt travlt, fordi jeg skal til middag klokken 7. Lige nu ved jeg ikke, hvad jeg skal lave. Jeg tror bare, jeg vil gøre mig klar til det. Og jeg vil lave mig noget mad. Det kunne være frøderen. Lad os lige gå ud og lave noget mad, ikke? Lad os gå ud og lave noget mad. Lad os gøre det. Hvad så? Så
Ah, mand. Mine underbukser sidder forkert. Mand. Så jeg vil at gøre mig klar til at tage på restaurant. Jeg ved stadig ikke helt, hvad den hedder. Jeg tror, den hedder Herregården. Herford. Og jeg har så valgt det, der jeg kalder stilen til restauranten. Den hedder halvt swag og halvt slag. Jeg havde ikke nogen stramme bukser alligevel, så jeg tog bare de her på. Men de er også meget blå og pæneagtige. De er rimelig fede på en eller anden måde. Det er okay. Og så har jeg min jeg har min Ralph på. Jepper. Og så skal jeg egentlig bare smutte videre. Ej, det, hvorfor skal det altid begynde at regne, når det man skal til at gå ud for? Det er hver gang. Jeg har lige... Det er for et øjeblik siden, der regnede det ikke. Og så lige pludselig... Jeg skal til at gå nu, nemlig. Så begynder det at regne. Det er typisk Danmark, det er bare... Det er sådan der... Når du skal til at gå ud for, så regner Danmark lige med vilje på dig, sådan her. Mega fedt, hva'? Nå ja. Møjda. Oj, oj, oj. Nå, men jeg mødte min mor på Hellerup station, og vi er nu inde ved Tivoli. Faktisk inde ved det rigtige Tivoli, sådan der. Og min mor, hun er her, hun smiler og griner, hun har det hyggeligt. Og hvad var det? Det var mig. Hvor skal vi hen? Vi skal til venstre. Okay, så vi er på vej hen til den der restaurant. Herford, hvad hedder det? Herford Beefstone. Det hedder Herford Beefstone. Det kan være, at nogen af jer, det kender det. Men jeg ved ikke rigtig snart, men jeg ved i hvert fald, at jeg skal have en bøf. Jeg har i hvert fald hørt noget om, at man kan få en god bøf derinde, så det er det, jeg tænker. Det er lige her faktisk. Det tror jeg lige, jeg skal have. Hvis I ikke kender det, så er det her. Hernede af gaden. Herinde. Og så er der morfar. Så er der egentlig regnet halv efter uden. Hej morfar. Så får man også nogle gode... Det er nogle gode familieshots. Det er godt at have noget til at huske. Nå, men så er vi færdige inde på A. Herford, og det har været en rigtig god middag, rigtig god betjening, alt var godt, personalet var godt, og jeg skal lige sige, at det her, det var bedre end MASH, det er bedre end MASH, tror mig. Det her, det er et perfekt sted, rigtig dejligt sted at være, så I skal komme her, og jeg kommer helt sikkert igen, så husk at like for det her sted, Herford, det er et rigtig dejligt sted, så ja, nu skal vi bare videre, og måske tager jeg lidt i byen, og hygger mig lidt med nogle venner. Så ja, og nu har jeg jo lavet en lille reklame for, hvad hedder det, Herford. Og det blev de rigtig glade for. Og jeg beklager, at jeg ikke har filmet sådan mega meget i dag, men det er helt i orden, fordi nogle gange så skal man også bare lige huske at nyde det lidt. Man behøver ikke at filme hele tiden. Det handler også om at hygge sig med familien, så derfor så har jeg ikke fået særlig meget i dag. Og sådan er det. Og folk de kigger mærkeligt på mig. Det er så sjovt. Jeg elsker. Ved du hvad? Jeg tror bare, jeg vil gå med kameraet lige nu. Jeg vil bare nyde... Jeg vil nyde byen. Og ja, folk de kigger mærkeligt på mig. Der var en, der spillede på fløjte. De kigger sig endnu mere mærkeligt på ham, men det er også synd for ham. Det er en dejlig... Det er faktisk, selvom det blæser alt muligt her i København, så er det faktisk rigtig, rigtig dejligt vejr på en eller anden måde. Det er en dejlig oplevelse at gå rundt sådan der, så vi nyder det bare her i København, store København. Der er masser at se her. Ja. Masser af mennesker og det hele. Så hvad jeg egentlig kan tale om, indtil vi når ind til bilen. Indtil videre i det her... Den her vlogging-periode og alt det der, siden jeg startede, så synes jeg kun, det er gået rigtig godt.
Jeg synes ikke, der har været nogen dårlige oplevelser, der har ikke været nogen dårlige ting, jeg har puttet i videoerne. I må gerne skrive ind i videoerne, hvis der er, jeg har gjort noget dumt. Hvis I synes, jeg er nogenlunde på, med mål som Rasmus Brohave, så må I gerne skrive det ned i kommentarfeltet. Det vil være rigtig rart at høre. Og nu er der musik. Det er dejligt i København. Der er globus og det hele. Livet, det er bare fantastisk. Eller det er det ikke, men det er det. Hvad er det, vi går forbi her? Vi går rent faktisk forbi DR, tror jeg. Det er her, hvor de nogle gange laver lidt show. Please skriv noget i kommentarfeltet, hvis I synes, jeg burde komme til aftenshowet i... til aftenshowet på et eller andet tidspunkt. Det kunne være sindssygt dope. Så jeg også kunne lave noget mere reklame for løbehjul. Og alle de ting, som der nu mangler lidt reklame for, synes jeg. Vi mangler noget reklame for løbehjul, gør vi ikke? Vi mangler noget reklame for løbehjul. Så vil jeg ellers bare... Jeg tror, jeg vil slutte den her vlog af nu. Så jeg vil egentlig bare sige tak for alle jeres dejlige kommentarer. Tak for alle de likes og tak for alle de views. Altså, det kan jo ikke rigtig... gør for, eller hvad jeg skal sige. Nu er vi på vej ned i en p-kælder, og det er på tide at sige farvel, desværre. Men til gengæld så ses vi i morgen. Herinde der sidder en vagt, og men det gør han ikke. Han er ikke på arbejde, han ligger og sover sikkert. Hold op, det er faktisk en sjov p-kælder det her. Og der er mennesker, de kigger sjovt på mig, når jeg vlogger. Det er mega grineren. Og ja, jeg tror ikke, jeg har så meget mere at sige. Det sidste er bare, at vi ses i næste vlog. 39 er det vist. Vi er allerede oppe på 40 næsten. Det er altså helt fantastisk. Så jeg tror bare, jeg vil sige sov godt, eller hvad end du nu laver lige nu. God morgen, eller god eftermiddag, eller hvad det nu er. Bare du har en god tid med familie, med venner. Alle dem, du har det godt sammen med. Og dig selv selvfølgelig. Der er også tid til sig selv selvfølgelig. Skal man altid huske privatliv og alle de der ting. Så ja, nu kommer han her, og I ved, hvad der sker, så subscribe, like og kommenter, så får I mest muligt af, hvad der sker. Vi ses!